Okay. Kære alle, først vil jeg gerne starte med at sige tak og velkommen. Det tror jeg. Okay, kære alle, først vil jeg gerne starte med at sige tak og velkommen. Tak til alle dem, som er kommet i dag for at fejre mig. Jeg ser frem til en god dag og en spændende dag med jer. Tak til mor og far for alt, I har gjort for mig gennem livet og her i dag. Jeg ved, hvor meget I har gjort klar til i dag, og det sætter jeg stor pris på. Tak. I dag er en særlig dag for mig. I dag er en dag, jeg har ventet på længe, lige siden jeg startede i kirke. I starten virkede præsten lidt kedelig, men det blev bedre og bedre for hver gang jeg mødte op i kirken. Men det var nok mest fordi der var mad. Og som de fleste nok ved, kan jeg godt lide mad. Det kan man ikke se på dig. Som de fleste nok ved, blev jeg konfirmeret for 2 uger siden. Men hvorfor holdt jeg ikke bare festen der? Ja, det var faktisk fordi, at jeg skulle have været blevet konfirmeret en søndag. Og jeg ville helst holde festen en lørdag, så folk ikke skulle tidligt hjem, for det er jo arbejdsdag igen mandag. Men det blev så lavet om til en lørdag igen. Men lokale og mad var bestilt, så vi endte med i dag. Men nu fik jeg 2 store dage i stedet for 1. Jeg har haft en hel masse gode minder med mange herfra i dag. Jeg håber, vi får skabt flere minder med til fremtiden. Jessa, kan du huske, det vi var små? Vi havde den vildeste fantasi. Der var både løver, elefanter, rotter, kameler og tiger ude i haven. Eller det sagde vi i hvert fald. Mor og far har taget en hel masse videoer af os 2 som små. Og vi har nok set nogle af videoerne mere end 10 gange, og vi griner stadig af dem. Selvom vi nogle gange skændes, elsker jeg dig over alt på jorden. Og du betyder alt for mig. Tak for dig, Jessa. For ikke så lang tid siden var vi ude at rejse med min mormor til Thailand. Og Singapore i 17 dage. En vild og spændende ferie med masser af gode oplevelser og minder. Vi var også i Lalandia med mine fætre, onkel og tante. Da mig og Jessa ikke var særlig gamle, overraskede min morfar Irene os, da vi var i Thailand. De kom på motorcykel til vores hotel, uden vi vidste noget, og overraskede os ved poolen. Næsten som man ser på YouTube. #influencer Morten Mølsen. #influencer Morten Mølsen. Da næsten hele familien var taget til Tyrkiet, var også et godt minde sammen med hele familien. Mange gode oplevelser med familien, f.eks. da vi var i Tyrkiet med morfar Irene og drengene, eller camping, som har været en god tradition hvert år. Da vi 4 var på ferie i Tanzania, en vild ferie med safari, masser af flotte dyr. Helt klart en ferie, vi aldrig vil glemme, og en ferie, vi håber på kan ske igen. Jeg sætter stor pris på de oplevelser, vi har haft sammen, og jeg håber på flere oplevelser i fremtiden. Tak for jer alle sammen. Igen tak for alle, der er kommet i dag. Tak for alle gaverne, og jeg håber, I vil nyde aften her i dag. Skål!